næste afsnit af Camping Hygge, der skal du glæde dig til at møde en person, der har rejst rundt i hele verden med sit kamera. Han har rejst både i Danmark og i udlandet, og vi skal høre lidt om, hvor sover man egentlig bedst, er det herhjemme eller er det, når man er ude? Og så skal vi selvfølgelig også høre mere om, hvad det betyder altid at have sit kamera med på rejse. Man skal jo også huske på, at fotografiet er blevet en stor ting. Det må man sige. En stor del af vores liv. Der er aldrig taget flere billeder i verdenshistorien, end der bliver i dag. Og der er heller aldrig delt flere billeder, end der bliver nu her på Instagram og alle mulige ting. Rigtigt. Og meget af det er sådan noget facade. Men jeg kan jo godt lide billeder, når det går galt. Mm, præcis. Det er virkelig en dag, jeg synes, det er sjovest. Glæd dig til Camping Hygge med fotograf Jan Graup her på DK4.